Afgørelsens time er kommet. Økonomisk Forening har trænet hårdt siden marts, og nu skal slaget stå. Men først skal vi 2 dage tilbage i tiden, hvor de sidste detaljer skal på plads. Det er jo hæder og ære til instituttet, og det gyldne bækken, trofæet, vi kæmper om. Det vil vi jo gerne have over på Institut for Økonomi, hvor det hører retmæssigt hjemme. Og så er det jo også bare fedt at gå og pege fingre af de andre foreninger et helt år og sige, at det har været en ære. Okay, så prøver vi simpelthen at gøre det nu, som vi har tænkt os at gøre det på torsdag. 1, nu! Teknikken er de ved at have styr på, og nu skal kampgejsen finpudses. Perfekt. Det skal vi også have trænet. På den store dag møder holdet det første problem. Der står et telt på deres startbane. Nå, det er altså ikke det, jeg har fået at vide af FU. Det er det, jeg snakker om nu, hvad det kan gøre. Det står lige en halv meter højere op her. Ingen panik. Vi skal bare lige være sikre på, at vi kan gøre, hvad vi har trænet. Har folk styr på de ting, de skal have med? Hvem skal have den store ølflaske med dernede? Hvem er dommer for Malika? Nej, det skal jeg ikke. Det er mig, der er det. Så få styr på den ølflaske nu. Nu har I hørt, at medicineren sejlede 4 rent. Yes, og der er virkelig pres på nu. Det betyder, at vi skal give den helt fuld arm, for at vi kommer til at vinde den her. På trods af det fejlplacerede telt gik første runde problemfrit for økonomerne. Finalen blev tæt. Men økonomerne stod distancen og hev sejren i land. Hvad føles det at vinde hver dag? Det er fuldstændig vanvittigt. Det er der, vi har kæmpet for siden november. Altså, sidste år blev vi bortdømt, og i år den fantastiske sejr. Det er fantastisk, mand. Og med sidste år, hvor vi var så tæt på, det er så vigtigt for os endelig at prøve det. Det er så fedt. Vi har trænet for det, og endelig lykkes det. Det er super, super fedt. Det har været det hele værd, og vi sætter en tid i dag, der er hurtigere end noget, vi nogensinde har gjort til træning. Folk de har givet sig 100%. Det var en marginal sejr. Det blev lige så svært, som vi troede. Tilbage, hvor det hører hjemme. Økonomi! Ja!